I dette materiale tages udgangspunkt i Lægemiddelstyrelsens COVID-19 vaccine e-blanket for sundhedspersoner til at indberette en formodet bivirkning. Materialet præsenteres med forbehold for at der kan forekomme opdateringer i e-blanketten på hjemmesiden. Alle felter i Lægemiddelstyrelsens COVID-19 vaccine e-blanket er vigtige. I dette materiale retter Lægemiddelstyrelsen særlig opmærksomhed på udvalgte elementer i indberetningsblanketten. Elementerne er udvalgt dels på baggrund af erfaringer fra den daglige sagsbehandling af indkommende bivirkningsindberetninger fra sundhedspersoner, og dels for at sikre høj kvalitet i indberetningerne og den efterfølgende signalovervågning. Bivirkningsindberetninger bidrager til at generere signaler om sjældne og eller tidligere ukendte bivirkninger, som ikke er opdaget inden markedsføring. Dette gælder typisk bivirkninger, der kun optræder hos få procent af patienterne. Bivirkninger, som opstår efter lang tids behandling. Bivirkninger efter overflæbel brug af medicin. Samt ved interaktioner med særlige kombinationer af medicin. I tillæg bidrager indberetningerne til at identificere et nyt aspekt af en kendt bivirkning, samt at skabe opmærksomhed omkring andre lægemiddelrelaterede sikkerhedsproblemer, også kaldet safety issues, der fører til mere dybtegående undersøgelse af problemstillingen. I Lægemiddelstyrelsen er vi afhængige af indberetningerne for at overvåge vaccinerne. Når Lægemiddelstyrelsen modtager en bivirkningsindberetning, foretager bivirkningsassessorer en medicinsk faglig kodning af sagen, validerer den og kvalitetssikrer til slut indberetningen. Alle danske bivirkningsdata opbevares i Lægemiddelstyrelsens bivirkningsdatabase hvis bivirkningsassessoren mangler nødvendige oplysninger i bivirkningsindberetningen, som f.eks. patientens CPR-nummer, bivirkningens starttidspunkt, batchnummer eller vaccinationsdato, kontakter de indberetter for at få den nødvendige information. Når data i bivirkningsindberetningen er fyldstgørende og kvalitetssikret, indgår sagen i signalovervågningen. Signalassessorer vurderer, om der er en årsagssammenhæng mellem den formodede bivirkning og den mistænkte vaccine når signalassessorer vurderer, om der er en årsagssammenhæng mellem den formodede bivirkning og den mistænkte vaccine, anvendes WHO UMC kausalitetsvurderingsscore. I kausalitetsvurderingsscoren er viden om blandt andet anden sygdom, plausibel tidsmæssig sammenhæng mellem den formodede bivirkning og vaccinen, samt resultat af understøttende test og eller laboratorieresultater, vigtige for signalassessorens mulighed for at vurdere sagen. Hvis signalassessoren mangler information til at kunne vurdere indberetningen ud fra disse kriterier, er signalassessoren nødt til at følge op hos indberetter eller den relevante læge. Det er tidskrævende for både indberetter, den relevante læge og lægemiddelstyrelsen. Derfor har lægemiddelstyrelsen stort fokus på, at kvaliteten i en indberetning er høj fra start. Vi vil nu præsentere udvalgte elementer i COVID-19-vaccine-e-blanketten for sundhedspersoner. Elementerne er udvalgt, fordi Lægemiddelstyrelsen erfaringsmæssigt må bruge ekstra tid på at indhente den manglende information i netop disse felter. I Lægemiddelstyrelsens COVID-19 e-blanket skal der tages stilling til feltet forløbet medførte, hvilket er et kritisk felt i arbejdet med signalovervågning. Vil feltet tage stilling til selve alvorligheden af den formodede bivirkning, som vurderes ud fra listede kriterier? Hvis forløbet har medført død, vælges dette felt. For at vælge feltet livstruende tilstand, skal bivirkningen have været akut livstruende. For eksempel anafylaktisk chok og ikke blot potentielt livstruende. For at vælge feltet indlæggelse eller forlængelse af indlæggelse, skal bivirkningen have medført indlæggelse eller forlængelse af en forestående indlæggelse. Der skal gøres opmærksom på, at feltet ikke skal vælges, hvis bivirkningen blot har medført en ambulant undersøgelse på et hospital. For at vælge feltet vedvarende eller betydelig invaliditet eller uarbejdsdygtighed, skal bivirkningen have resulteret i en vedvarende eller betydelig invaliditet eller uarbejdsdygtighed, f.eks. længerevarende sygemelding. I dette felt har man mulighed for at angive en beskrivelse af forløbet. Hvis der for eksempel ude på vaccinecentrene gives medicinsk behandling for bivirkningen, så skal det angives her, da nogle behandlingsformer kan gøre sagen alvorlig. Informationen i feltet skal give mening for en, som ikke har adgang til patientens journal. I dette felt angives, hvis patienten har anden sygdom, såsom allergier eller andre tilstande, som kan have betydning for bivirkningen. Det er muligt at tilføje flere sygdomme ved at trykke på Tilføj sygdom. Angivelse af andre sygdomme hos patienten, som kunne have betydning for bivirkningen, er særligt vigtig for at vurdere en sammenhæng mellem den formodede bivirkning og vaccinen. I dette felt skal man angive information om patienten. Læger har pligt til at oplyse CPR-nummer i beretningerne. Kravet gælder ikke andre sundhedspersoner. Lægemiddelstyrelsen opfordrer kraftigt andre sundhedspersoner til også at inkludere patientens CPR-nummer, da det minimerer efterfølgende opfølgning på indberetningen. CPR-nummeret er vigtigt for entydig identifikation af patienten, mulighed for opfølgning hos lægen samt til at sende orientering til patienten i forhold til deres rettigheder. I dette felt angives navnet på den mistænkte vaccine. De godkendte COVID-19 vacciner vil fremgå af en drop-down menu. I dette felt angives batchnummeret for den mistænkte vaccine. Det er særligt vigtigt, at batchnummeret på den vaccine, som patienten har fået, oplyses korrekt. Dette gør det muligt at identificere en batchrelateret problematik og eventuel tilbagekaldelse af vaccinen. I tillæg er vaccinen og batchnummeret vigtigt, da oplysningerne bliver sammenholdt med data fra det danske vaccineregister, hvor batchnumrene også bliver journaliseret. Hvis batchnummeret er ukorrekt, taber indberetningen høj kvalitet for overvågningen af lægemiddelsikkerheden og vanskeliggør muligheden for opsporing tilbage i distributionskæden. Hvis patienten tager anden medicin, som du vurderer er relevant for at kunne vurdere bivirkningen, angives det i denne fane. I fanen angives navnet på anden medicin samt den indikation, medicin bliver taget imod, f.eks. hypertension, depression eller tilbagevendende urinvejsinfektion. I tillæg angiv start- og eventuelt slutdato for behandlingen med anden medicin. Datoen må gerne være skønnet. Det vil sige, at du kan nøjes med at angive måned og år, eller kun år, hvis den eksakte dato ikke kendes. Især indikation samt start- og eventuelt slutdato om anden medicin er vigtig for signalassessorerne i vurderingen af årsagssammenhængen mellem formodet bivirkning og mistænkt vaccine. I de næste felter angives dosis, lægemiddelform og styrke. Hvis der er mere end et samtidigt lægemiddel, klikkes på Tilføj yderligere medicin. En kontaktbar indberetter er nødvendig for, at en indberetning er juridisk gyldig. Hvis du er læge eller arbejder på delegation på vegne af en læge, f.eks. som medicinstuderende, vælges titlen Læge. Når titlen Læge vælges, udfoldes to nye felter. Hvis vi tager udgangspunkt i et eksempel, hvor du som bivirkningsmanager sidder på Bispebjerg Hospital på klinisk farmakologisk afdeling, og du har modtaget en bivirkningsindberetning fra et vaccinecenter, vil du skulle angive hospitalslæge i feltet, jeg indberetter som. I feltet Region angives Region Hovedstaden, da du er placeret på Bispebjerg Hospital. I de næste felter angives dit eget navn og efternavn. Hvis vi fortsætter i eksemplet, indtastes først i feltet Arbejdssted, det hospital, som du indberetter fra, det vil sige Bispebjerg Hospital. Herefter angives i parentes det pågældende vaccinecenter, som du har modtaget bivirkningsindberetningen fra. Vær opmærksom på, at du maksimalt kan skrive 60 karakterer i feltet. I feltet Afdeling angives den afdeling, hvor du indberetter fra, det vil sige Klinisk Farmakologisk Afdeling, efterfulgt af din titel Bivirkningsmanager. I feltet Gadenavn og husnummer angives den adresse, hvor du indberetter fra. I dette eksempel indberetter du fra Bispebjerg Hospital. I feltet Telefonnummer er det vigtigt, at der angives et direkte telefonnummer til dig som indberetter. Med denne præsentation håber vi på, at du som indberetter har fået indsigt i, hvad øget kvalitet i bivirkningsindberetningerne betyder for overvågning af lægemiddelsikkerheden. Jo mere fyldstgørende data og dermed øget kvalitet, des bedre og mere effektivt kan vi sammen overvåge sikkerheden af covid-19-vaccinerne. Tak for din tid.